Ham der ikke er senior, men er old boys. Dennis Larsen til at køre lead. Og Slaven som chase. Jeg synes alligevel, Søgaard han... Ja, det var måske for tidligt. Jeg synes faktisk, han har gjort det jo. Ja, det er hans anden omgang på banen, så det er vist meget godt kørt. De andre har jo trods alt kørt 200 omgange nu. Ja, de er ved at have kørt lidt omgang ude. Ja, det er jo sgu da ikke at se alligevel, hva'? Nej, jeg skulle nok have haft lidt mere. Giv mig en hånd på vej ud her. Men igen, banen har ændret sig fra sort til hvid i går. Det er ikke nemt at køre. Nej, det er det ikke. Der er altså glat derude i dag, og det er tydeligt at se. Det er svært lige at finde en gylden mellemvej, hvor der er lidt fremdrift, lidt vinkel på bilen, og så uden det snor rundt os. Ja, det er jo meget, meget hårfin balancegang, det der. Ja, det er det. Det er det altså. Vi får byttet rundt på dem dernede. Der har vi sgu Slaven i lead. Ja, nu skal han sgu nok ud og vise, hvad Slaven vil. Yes.